Arya er det seneste skud på stammen inden for beauty gadgets til ansigtet for Clarisonic. Dommerne er særligt begejstret for teknologien bag, og begejstret for de resultater, som viser, at huden afrenses 6 gange bedre end ved manuel afrensning. En afrensning med Clarisonic har den effekt, at din efterfølgende hudpleje vil penetrere længere ned i huden. Flere af dommerne føler, at deres hud har en helt fornyet glød og en mere ensartet overflade. De kan slet ikke undvære deres Clarisonic Arya som en del af deres daglige renserutine. Clarisonic Arya sætter standarden og er en meget værdig vinder til årets beauty accessory.